Det er en meget, meget dejlig og en god... og holder man nytår i Sverige? Ja, visst. Gør man det? Og skikken det samme som i Danmark? Ja, det tror jeg. Og samme dag, altså man har ikke en speciel svensk kalender, så hopper man så også ind i det nye år. Hvad hedder det? Do you jump in the new year? Nej, det gør man ikke. Det gør vi meget i Danmark jo. Vores praktikant, herr John. Ja, så drømmer man igen. Vores praktikant Thomas. Fru Bodilkat. Nej. Nu må du ikke blive tyndere. Mennesker med en så kolossal viden om et forholdsvis specifikt område, men af en så afgrundsdyb dybde, at jeg får hovedet til at eksplodere i en lysrød sky. At mit hoved eksploderer. Allerede der kunne man mærke, at det begynder sådan lydmæssigt at karme op ind i hovedet. De kan på Moesgaard, lige inden hun fylder, komme med en 50-årig rejse med hendes majestæt. En arkæologisk rejse med alle de... Ind i hendes majestæt. Jeg har siddet med Gustav, han var fuldstændig nøgen og lå i fosterstilling og lå og sagde, det bliver ikke. Og så måtte jeg sige, Gustav, jeg ved ikke noget om det, det ligger ude i fremtiden. Og nu virker det rimelig afslappet. Okay. Fætter Gustav fra Berleburg. Fætter Gustav fra Berleburg, som er fætter til prins Gustav. Fætter Gustav fra Berleburg? Ja. Det bliver underligt varm. Ja, det kan du også godt blive, fordi han er jo fætter. Jamen, sig. Ja, han er jo fætter til kronprinsparet, eller kronprinsen, ikke? Og til prins Joachim. Og måske får han også lykken i det nye år. Det ved man ikke. Man ved det simpelthen ikke. Får han hvad? Hvad får han? Måske kan han også måske kan han også få lykken næste år, ikke? Lykken. Ja. I vores familie er vi jo lidt håndsky, som man siger. Der sidder vi sådan her. Når vi kommer i fjernsynet. Ja. Og nu for at ligesom holde os til det mere alvorlige. Ja, det skal vi. Det er i Karlsruhe Landsgericht, hvor det arbejdes med det i øjeblikket. Og det er ikke en sag, som de har anlagt, men andre. Der er i samme situation i Tyskland. Ja, han tager tråden fuldstændig. Og hvis man siger generelt mennesket mod bakterier og virer, hvordan står den lige nu? Det går rigtig godt. Altså for hvem? Det går rigtig godt for mennesket. Det er sådan en her. Den kan man jo, og den er forholdsvis, nu har vi beskyttelsesbriller på, hvis I lige træder lidt tilbage. Den er jo forholdsvis sikker, ikke? Jo. Men det kan den skade sådan en lille, det kan den jo godt, man kan jo drukne i en vandpyt. Ikke hvis man har sikkerhedsbriller på, så vil jeg antage den på at være fuldstændig sikker. Jeg kunne torden den her ret ind i dine briller. Jeg kan have noget andet sjov med balloner. Det er vel også der, vi er, rent fyrværkerimæssigt. Det er der, vi er, og det er der, vi altid har været. Men hvad er der galt i at råbe lidt højere, eller lave balfaldrap på en anden måde? Eller hygge sig med en ballon. Ja, eller hygge sig med en ballon. Så skal vi...